Vores hovedskulptur, det er den her faldne kriger. Han befinder sig på han er en del af sådan en gavl. Han er fra arkaisk tid, cirka 500 år før Kristus, og han er lavet af marmor. Hans bevaringstilstand, den er god. Han har kun sådan nogle små huller her omkring hans brystkasse. Han er som sagt lavet af marmor, og han er fremstillet, hvor han ligger ned, som man kunne se her før. Og han støtter hans vægt på den ene arm, og hans knæ stikker op i luften her. Han er nøgen, så man kan sige, at han er en del af nøgne mænds skulptur. Han har de her sneglekrøller i toppen af håret, og det er muligvis perlelokker, som er bagved. Han har mandelformede øjne og et arkaisk smil, som man kan se her. Han har W-linje ved brystet og her ovenover, hvilket skaber symmetri. Samtidig har han også de her V, som også skaber symmetri. Han har ikke overdrevet markerede mavemuskler, hvilket gør det rimelig realistisk. Og generelt er han muskuløs, men ikke overdrevet muskuløs. Han er ikke kontrapost, da han ligger ned. Og hans proportion er rigtig, fordi det hele passer godt sammen. Hans ansigt, det passer ikke til, at han er en falden kriger. Det vil sige, at han er stiliseret, fordi at han har det her arkaiske smil. Ved hullet ved hans bryst skulle der måske have været enten en kniv eller en pil i hans bryst. Samlet set er det en realistisk skulptur af mandekroppen, da den er fra arkaisk tid begyndende klassisk periode. Det kan man se ved, at den ikke står oprejst i kontrapost, men den ligger ned og er delvist dynamisk. Samtidig kan man se, at den er fra arkaisk periode på grund af det arkaiske smil og de mandelformede øjne og perlelokker. Så har vi en kontrastskulptur, som er kejser Augustus, og den er fra romersk tid. Den er lavet af marmor, og han hviler på højre ben, og det at han hviler vægten på det ben, det viser, at den er fra senere tid, og også at han peger op i luften og er dynamisk. Den er godt bevaret, rigtig godt bevaret, og har en klædedragt på, en brynje hedder det, og et slags klæde, og så er bagsiden mere omhyggeligt bearbejdet. Han har ikke perlelokker, men almindelig hår. Så har han store ører, mandelformede øjne og et udtryksløst ansigt. Så har han den her brynje på, som skjuler hans bryst, mave og lår, men vi antager, at han er markeret. Og så er hans arm også markeret. Så har han store lægmuskler og hænder, og et baby, der hænger på ham. Og så har han måske nogle lidt underlige proportioner, fordi at han har store hænder. Og så er han ikke symmetrisk. Så alt i alt så er han en idealkriger, som var meget stor. Og så kan man se, at han er efter arkaisk tid, han er fra romersk tid, fordi han har flere elementer med, som er den her baby. Og så er han meget detaljeret
og han er dynamisk, fordi han lægger vægten på det ene ben. Og så har han også en anderledes frisyre og ikke perlelukker som ham før. Så hvis man skal sætte det op i et sammenligningsskema, så kan man sige, at den faldende kriger fra Akaios tid mod kejser Augustus, hvor at den faldende kriger ligger ned, og kejser Augustus står op. Og så har krigeren symmetri ved bryst og mave, hvor det har kejser Augustus ikke. Og så er den ene dynamisk, og det er den anden ikke. Og den faldende kriger har perlelokker, hvor at Augustus har almindelig hår. Og så har den faldende kriger Akaios smil, hvor at Augustus har udtryksløst smil. Og så har kejser Augustus den her genstand, som så er babyen, med sig, hvor der slet ikke er andre genstande på den faldende kriger. Og den faldende kriger er ikke detaljeret, hvor kejser Augustus er detaljeret. Og det samme med, at den faldende kriger er nøgen, og det er kejser Augustus ikke. Og så er den faldende kriger beskadiget, og kejser Augustus er i rigtig god stand. Kejser Augustus var Roms første kejser, og han er idealiseret på et højt symbolsk plan. Han rækker den her sejrs fan til nogen, der har overgivet sig, og han peger mod fremtiden. Det der skal være det nye Europa. Kejseren han skulle være sønnen af Venus, og kejser til slægtsleder guder. Ja, og så har vi valgt at perspektivere den faldende kriger fra Akaios tid med den her skulptur, som hedder The Wounded Achilles. Og temaet, det er den nøgne mandeskulptur. Man kan sammenligne de her to skulpturer ved at sige, at de begge to er såret. Den akaiske kriger har formodentlig en kniv i brystet, og Achilles er såret. Man kan se, at han tager sig sådan til hans fod og ligger ned. De er begge to lavet af marmor, men man kan dog se, at Achilles er fra nyere tid, da han er mere dynamisk. Han kigger op i luften, og han ser ikke så stift lige ud. De er begge to realistiske i forhold til deres proportioner. De er hverken for små eller for store, de passer lige. Og de er begge to nøgne, dog har Achilles en krigerhjelm på. Måden de begge to ligger på minder meget om hinanden, hvor de begge to har deres ene ben op i luften i sådan en spids vinkel. Og de har begge to armen til at støtte ned på jorden. Achilles han var en stor græsk helt, hvorimod at ham den anden var en kriger.